tror simpelthen ikke, der er et decideret strategiskifte ved at åbne et hotel i Aarhus, men det er en naturlig udvikling i, at nu har vi været så stærke i København i mange år og haft gode erfaringer med det, og har så på sidelinjen fulgt, at Aarhus har udviklet sig til at blive en rigtig spændende destination. Og det synes vi jo også, at vi skulle være en del af. Nu har vi åbnet med 315 værelser, som jo er et pænt stort hotel her i byen. Og det bliver jo spændende at følge byens udvikling. Indtil videre går det rigtig godt med at skaffe nye overnatninger til Aarhus. Og det kunne da godt være, at det på sigt betyder, at vi skal have noget mere kapacitet. Men nu må vi lige tage et skridt ad gangen. Jeg tror, vi åbnede det første Wake Up tilbage i 2009 og det næste i 2014. Og det sjove er, at vi har næsten ikke ændret på konceptet, heller ikke nu, når vi åbner her i Aarhus i 2017. Så jeg tror, vi har ramt noget, der holder i markedet, forstået på den måde, at gæsterne forstår, at det er en smart og effektiv central overnatning. Og det tror jeg appellerer til rigtig mange. Airbnb er kommet for at blive. Vi ser det overalt i landet. Rigtig meget i København og rigtig meget her i Aarhus. Og det sjove er jo, at hotellerne samtidig har en rivende udvikling. Så jeg tror ikke, det ene udelukker det andet. Airbnb tror jeg er et godt alternativ, og dermed også på et eller andet niveau en konkurrent til hotelovernatning. Men hvis vi som hoteller ikke kan hamle op med det, så tror jeg, det er også, der har et problem. Så jeg har ikke nogen problemer med, at der kommer den overnatningsmulighed. Det vigtige er bare, som vi plejer at sige i branchen, og oprigtigt mener, det er, at vi skal kunne konkurrere på lige vilkår.